Mit navn er Henrik Amby. Jeg har sammen med Jon Arne Grøsland været hovedaktionær i SPAY igennem rigtig mange år. Vi to har som bestyrelse besluttet, at vi vil henvende os på helt utraditionel vis direkte til jer for at fortælle om situationen i SPAY nu og hvordan vi ser den fremadrettet. SPAY har været rigtig tæt på at gå konkurs. Vi har faktisk anmodet tingretten i Oslo om en betalingsstandsning, hvor vi har forsøgt at få en rekonstruktionsperiode. Det gjorde vi for 3 uger siden, og i den mellemliggende periode har vi faktisk forhandlet rigtig mange forlig af med vores kreditorer, herunder medarbejdere og leverandører. Og det er nu lykkedes os at komme i en situation, hvor vi har anmodet tingretten om at aflyse konkursen, rekonstruktionsperioden. Vi ser det som en kæmpestor tillid fra jer, fra markedet, fra leverandører, fra medarbejdere, til produktet, til konceptet, til virksomheden, at vi har kunnet forhandle de forlig af, og nu faktisk står i en situation, hvor vi er parat til at tænke fremad igen. SPAY har fra starten været tænkt utraditionelt, og det har SPAY også været på mange områder, blandt andet inden for produktudvikling, inden for markedsføring. På andre områder har vi også været ganske traditionelle. Det er inden for organisation, det er inden for salg osv. Med den her rekonstruktion har vi nu fået muligheden for også at vise, at vi vil være utraditionelle på de andre områder. Vi vil i fremtiden tæt på jer som brugere af vores udstyr. Vi vil gerne knytte direkte relationer til jer, så vi sammen kan udvikle fiskeglæden i fremtiden. Rigtig mange af jer derude stiller spørgsmålet, hvad er forholdet imellem Henrik Mortensen og SPAY? Henrik Mortensen er en af de allerstørste kompetencer inden for området. Han har været chefdesigner og greiudvikler i SPAY i rigtig mange år. Han har i vores øjne udviklet vores produkter langt ind i fremtiden, så der er vi sikret lidt endnu. Alt afhængig af, hvordan fremtiden tegner sig for Henrik, så er det vores forhåbning, at vi også kan betjene os af hans ydelser og kompetencer i fremtiden. Vi håber, at vi med svarene på de her spørgsmål har belyst på oprigtig vis, hvordan situationen er i SPAY i dag. Vi vil også på den her måde fremover holde jer orienteret omkring udviklingen i SPAY. Tak for opmærksomheden.